Ja, du er en sød hund. God aften. Hej Signe. Godt at se dig i chatten. Good to see you. Altså, det er ikke en joke. Ovnen står på 280 lige nu. Nu skal det her bare igennem. Afsted. Jamen, det er der, vi er. Hej Vilma, opstand Discord. Det kender jeg. Du er så sød. Chat, vil I sige hej til Carla? Igen. Så tænder jeg lige. Hey Google, aktiver cam nummer 7 overvågningsskærm. Er den der? Ja. Halløj. Hej chat. Hvor er du sød. Ja. Yeah. Er hun ikke sød? Ja. Wow. Der. Er du sød? Ja. Hej Carla. Er det ikke en golden retriever? Det er en golden retriever. Det kan man ikke sige. Den sover så utrolig meget. Det gør den. Du er sød. Det er det, man kalder... Det er, når man kæler en hund for meget, så er det faktisk meget normalt, at den aktiverer sådan en jagtsyndrom. Så den får det, hvad hedder det? Petting accretion eller sådan noget. Det er faktisk meget normalt, at katte får det også. Altså, når man kæler dem for meget, så får de sådan et jagtinstinkt. Er det ikke rigtigt? Det er lidt vildt. Jo, petting aggression, tror jeg, det hedder. Hoppe. Jeg vil bare vente på desserten. Golden retriever. Min kat gør det især, hvis han ikke gider eller i legehumør. Ja, præcis. Men det er sådan, hvis de får for meget, så bliver de sådan lidt... Det er også med mennesker. Hvis du giver et menneske for mange komplimenter, så er sådan lidt... Og så vasker vi fingre, inden vi fortsætter i køkkenet. Jeg skal ikke lave noget, for at fortsætte i køkkenet, men jo, ellers så hvis jeg skulle stille mig og hakke noget nu, så jo. Men det er ikke tilfældet. Jeg er færdig med, hvad jeg skal lave i køkkenet. Nu skal jeg bare æde. Fordi Carla, hun ligger bare sådan, får jeg mere mad? Godt. Jeg vil stå og vente på, hvis dessert er færdig. Du kan sige hej til Carla, far. Hun ligger der. Sådan lidt underligt preview, man får det fra det her. Tjek lige, om jeg er skillchat. Jo, Aki, you ball the shit, no kappa. Er jeg skattet? Er jeg det? Er mit hår ikke sådan ret tæt siddende? Det er ikke sådan, kan man kigge ned i min hovedbånd? Det kan man sgu da ikke.